Danbolig Hal og Partner består af 10 mæglerbutikker, der alle samarbejder om at sikre den bedst mulige pris på din bolig, samt kortest mulige salgstid. Købere og sælgere hos Danbolig Amager er derfor nogle af Danmarks mest tilfredse, og vi spørger vores kunder anonymt 6 gange i salgsforløbet om deres tilfredshed for hele tiden at blive bedre. 2009 har været vores bedste år nogensinde, og vores liggetider har været de korteste over hele året, jævnført realkreditnettet. Vores succes skyldes hovedsageligt områdets største køberkartotek, som vi kontinuerligt arbejder med, størst på markedsføring i flest aviser, købere fra 13 Nordea-filialer, et unikt samarbejde med vores 9 andre Danbolig-butikker, heraf 6 i København, hvor din bolig også bliver præsenteret, vores store satsning på 720-graders billeder og mulighed for videopræsentationer. Et gammelt ordsprog siger, vis mig dine venner, og jeg skal sige dig, hvem du er. Det samme kan du sige til os. Derfor har vi samlet et udpluk af vores tilfredse kunder på vores hjemmeside, samt udtalelser fra vores kunder om deres oplevelser. Det er din garanti for, at valget af Danbolig Amager er det rette valg til at sælge din bolig.